der er jo ingen tvivl om, at når en virksomhed bruger ressourcer på at lave sådan et arrangement som det her, så støtter vi selvfølgelig gerne op om det. Det plejer, når Nembyg laver sådan en arbejdsmiljødag, at være et rigtig givende for både os og for dem. Og det er en fælles reference, og det er nogle ting, de er fælles om at opleve, og derfor så har de også en mulighed for at snakke om det efterfølgende. Selvfølgelig vil vi gerne deltage i det. Poul, fortæl lige om din rolle på Nembygs arbejdsmiljødag. Hvad skal du stå for? Min rolle i dag, den bliver omkring stillads og arbejde på stillaserne. Vi vil sætte fokus på opstilling og nedtagning af stillaser ud fra opstillingsvejledninger og komme ind omkring den sikkerhed, det er, når man arbejder på stillaserne. Det bliver et vigtigt punkt for mig i dag. Helt op til tagfodet, så har I jo ikke samme dynamisk belastning, som så er helt over. Så vil I risikere, at hvis man roterer ned, så har man ikke den her belastning nu på stedet. Derfor vil man typisk heller ikke få straf på grund af forhold. Vi lige skal opsummere. Hvem vi solgte, det er, at men det vi gerne, når især er deres bedste, så vil vi gerne tage dem ned til weekend. Det vi også sikre os, at vores folk ikke er i periode. For det første så mærker de jo, at vi vil sikkerhed her ved den by. Og at de på den måde får også en social dag sammen. Og så på den måde, hvad kan jeg sige, er sammen omkring det her med at høre omkring sikkerheden og arbejdsmiljø i det hele taget, ikke? Så man også til daglig kan minde hinanden om det og hjælpe hinanden med det. Er det din fornemmelse, at det smitter af ud på projekterne, når I har holdt de her dage? Det er det da bestemt. Altså, vi skal hele tiden alle sammen minde hinanden om det. Men ja, det er bestemt. Jeg synes i hvert fald, at I har givet gas, og det var fedt at se, at I ved jer sådan lige og give op i det. Men vi skal jo prøve en vinder. Og vi har en del anden plads, vil jeg lige nævne. Og den går til lilla og grøn. Kan I lige klappe af dem? Og gøre det på den måde, vi har gjort i dag, hvor vi har været sammen, og hvor vi involverer hele virksomheden på én gang. Så man både er sammen med kontordamen og direktøren og lærlingen på én gang. Det giver både et sammenhold, og så det tror jeg på, at det virker i hverdagen, når man skal have fokus på et emne som sikkerhed og arbejdsmiljø.